Eksperimenter med bær, som I kan se. Kan man se det? Ja. Godt så. På bål. Ja. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at smage. Det begynder at lyde, som om det begynder at blive startet. Eller et eller andet. Det ser meget sjovt ud. I hvert fald sådan på, kirsebærret. Godt. Nu kommer Marco med majs. Og vi har set majsene. De begynder at poppe lige pludselig. Spoiler alert. Skynd dig lidt at poppe majs. Jeg kigger lige på med kirsebær. Det er lige ved at brænde. Ja. Jeg glæder mig til at se kernen derinde, ikke? Ja. Marco, jeg laver en video med det. Må den her godt komme på? Det kunne også godt være, at man skulle proppe nogle rips på. Igen. Ja. Så nogle rips, Marco. Hvad så? Film. Det gør jeg også. Ja, der sker ikke lige super meget lige nu. Ja. Nu? Jeg lover det. Jeg prøver en hver på. Det er der ikke været godt på. Hvad tror du? Hvad så? De poppe. Nå, det har jeg godt dog. Så I det derude? Jeg synes også, ja, man kan godt se, at det begynder at poppe lidt. Det begynder at poppe. Nu gør jeg lige sådan der, så der man bare kan se det. Må de her komme på? Jeg filmer bare lige på. Må de her komme på? Hvorfor? Der er kun ét kirse. Der er kun én. Var det godt øje? Det begynder at poppe. Au! Det begynder at sige den der stejl ud. Ja, de begynder at poppe. Jeg tænker også, at I skal se, hvordan kernen ser ud med kirsebæret. Wow, det var lidt langt væk. Ty! Kan man se kirsebæret? Okay. Er det sådan, at vi lige laver vores eksperiment? Nu? Ja, nu. Må han far Hvor nu? er kirsebær? Hvad? Kirsebær rød af. Ja. Her. Ej, så hoppede det. Hvor? Hen? Prøv lige at... Ja. Kan man prøve at skubbe det op? Ikke? 2 sekunder. Okay. Nå, nu stopper vi det her. Kan man se kirsebæret der? Det var bare, man kunne. Nej. Jeg tror... Skal vi lige få smadret alt det der i bare? Nej. Nej, du skal. Mig som der Nej. filmer. Nej. Der sker ikke mere nu, Marco. Det brænder bare. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se den kernen i kirsebæret. Lav det kan bare. Nej, vi smider dig nu. Yep, kan du så prøve at bruge den der til at skovle det stille og roligt op? Bare. Hvor blev det af? Nå, det ligger på. Kan du lige prøve at splitte det fra hinanden? Gå væk, Marco. Hvor hen ligger det? Og der. Jeg kan slet ikke se. Du kan kigge her. Ja. Nej, kig lige på mit kirsebær. Det er helt hårdt. Jeg prøver at kigge, hvad det... Jeg filmer video til vores YouTube-kanal. Ej, kig på ilden. Ilden ser flot ud, ikke?
Skal vi bagefter prøve at se, hvordan det ser ud indeni? Ja. Det sidder fast. Hvorfor sidder det på en fast? Fordi det er smeltet fast. Sådan der. Vi går lige over. Sådan er det. Hvad? Hvor? Se. Hvor? Hvor inde? Nå. Kunne man se kernen? Mm. Den ser faktisk ret meget brændt ud. Der er mange myrer lige der. Ja, den ser ret Nej, jeg brændt ser lige ud. om. Den ser ret brændt ud, faktisk. Jeg kan jo ikke godt brænde myrerne, så de dør. Nej. Det ser faktisk meget brændt ud. Hvor er kirsebæret? Det er også lige det roligt Ja. her. Åh ja, det er noget. Det er et stort. Kan man prøve som I også at se på den anden side af kernen? Altså, far, Kan man se må I røgen? godt tænde flere Ja, det kan man. så de kan blive brændet? Nej. Nu skal vi ikke lege mere med bålet. Og jeg tror også, det var alt for den her video. Jeg håber, Må I jeg nyt godt- videoen. må Hvis I jeg har mig i godt mange gange, lov så at like og holde- subscribe. Og mig og Marco ville i hvert fald være rigtig, rigtig glade, hvis det var I gad at Og hvad er det, subscribe. vi skal subscribe på? Marco og Mateos kanal. Godt. Og hvad hedder den? Marco og Mateo. Ude i et. Det ved det du godt, skal hvis det er, være de lidt ser bange. vores videoer, altså. Du skal sige det hver gang, skal? Det gør man aldrig. Varme blad. Okay. Det er far, der ikke lige har styr på YouTube. Mig og Marco vil i hvert fald takke af. Kig. Men kan I godt se videoen? Bagefter. Ja. Yeah. Og vi lægger det op Men du skal her nu. bladet. Så vi ses. Hej.